Denne film vil vise, hvordan ejerlaget Solvænget, der ligger ved Svanemøllen på Ydre Østerbro, er gået sammen om fælles energibesparende projekter. Gennem samarbejdet er der opnået besparelser i varmeforbrug og udgifter, og det enkelte medlem har fået gode værktøjer til at se kritisk på boligens isoleringsmæssige styrker og svagheder. Du kan læse mere om ejerlaget på internettet www.solvænget.dk. Filmen er produceret med støtte fra 2100.nu, som administreres af Miljøpunkt Østerbro. Du kan læse mere på www.2100.nu. Jeg repræsenterer en grundejerforening på Østerbro, som i vinteren 2011 har gennemført et fælles termografering af vores medlemmers bygninger. Jamen, termografering det er en målemetode til at synliggøre termisk stråling, også kendt som infrarødstråling. Termografering det kan med lidt byggeteknisk indsigt anvendes til at vurdere, hvor godt eller hvor dårligt en bolig er isoleret. Termografering er en teknik, der ikke lyver, og det er derfor både et sikkert og et godt udgangspunkt, hvis man som boligejer gerne vil spare lidt på varme ved at energirenovere sin bolig. Vi bor i bevaringsværdige huse, og det betyder, at der er store begrænsninger for, hvad vi må gøre af energibesparende foranstaltninger på vores bygninger. Vi må således kun gennemføre foranstaltninger, som ikke ændrer facaderne fra den originale arkitektur, og derfor har vi en bevarende lokalplan, som sætter begrænsninger for, hvad man må gøre. Derfor er termografering ekstra vigtig, således at vi eksakt kan få fastslået, hvor vi har de største varmemæssige lækager i vores bygninger. For at gøre det nemmere for medlemmerne har vi oprettet en side på vores hjemmeside, som giver anbefalede bygningskomponenter, som er i overensstemmelse med lokalplanens krav. En termografering den gennemføres ved, at man kommer hjem til kunden, og derefter så laver man en gennemgang af boligen, en gennemgang, der tager ca. 30-50 minutter. Man starter som regel udvendigt ved at eftergå isoleringstilstanden på tag, facader, døre og vinduer. Og indvendigt så retter fokus mod skunkvægge, etageadskillelser, kælder og varmerør. Altså kort sagt de ting, som en udvendig termografering den ikke afdækker. Resultatet af en termografering det samles i en rapport til kunden. Rapporten den indeholder en række termografiske billeder, som dokumenterer, hvorhen man bør gøre en indsats. Det kan være små nemme tiltag, såsom at etablere forsatsruder, isolere nogle uisolerede varmerør. Det kan være at blænde en gammel brevsprække, og det kan også være mere omkostningstunge anbefalinger, såsom at udskifte døre, vinduer eller renovere taget. Resultatet af projektet er næsten som forventet. Det har vist, at bygningerne er meget forskelligt isoleret, og det var netop det, der var meningen, at de medlemmer, som bor i dårligt isolerede huse, de kan drage erfaringer af dem, som bor i godt isolerede huse. Det vil vi også gerne give videre til andre tilsvarende foreninger på Østerbro eller beboerforeninger, og vi kommer gerne ud og holder foredrag om de resultater, som projektet har givet. Termograferingen er suppleret med de her byggetekniske anbefalinger. Det gør, at man får et super godt udgangspunkt, hvis man ønsker at energiforbedre sin bolig, til gavn både for varmeregningen og for miljøet.